Jeg tror, jeg taler på vegne af langt de fleste, når jeg siger, at den her tid på året er lidt mere speciel end mange andre tidspunkter i hvert fald. Fordi vi selvfølgelig har det nye FIFA lige rundt om hjørnet, som... Ja, altså jeg siger, jeg er hype for det. Det siger jeg hvert år, jeg bliver skuffet hvert år, så... Ja, det nu må vi se, hvad der sker. Men ja, en af de ting, der selvfølgelig også ligesom kommer med et nyt FIFA, det er, så der kommer nye ratings. Og EA har faktisk lige for få timer siden, jeg sidder og optager den her fredag aften, har de udgivet top 100 ratings. Som jeg tænker, lad os bare gå over dem i den her video her. Jeg ved, Matt lavede en her den anden dag med, jeg tror det var de top 22 ratings, var det. Så ja, jeg så den klare så godt, så jeg tænkte, jeg må hellere komme ham i forkøbet og lave en med top 100. Han har sikkert allerede lavet en og uploadet den før mig, og hvis han har det, ja, fuck off, Matt. Så som I kan se, så har vi selvfølgelig hjemmesiden her. Der er link til den nede i beskrivelsen, hvis I selv har lyst til at gå ind og tjekke det ud selv. Hvis jeg husker at lægge et link, det gør jeg forhåbentlig, men jeg har nogle gange med at glemme det. Hvis jeg har glemt at lægge et link, så må I lige sige til. Men i hvert fald, ja, jeg tænker, vi bare går over dem. Der er 100 spillere, så det er ikke fordi, jeg sidder og skal gå i dybden med samtlige af dem. Men nogle af dem kommer måske bare lige til at sige, nå, fedt, han er der, og så... videre, uden at rigtig at sige noget til det. Jeg nævner egentlig kun spillerne, hvis jeg har noget at sige, eller selvfølgelig, når vi kommer lidt højere op i ratings, når der er lidt mere interessant at snakke om. Så ja, anyways, lad os bare hoppe direkte ud i det. Og det skal lige siges igen, jeg ved godt, jeg stadig har min hoste her, og så er det selvfølgelig fantastisk, at jeg sidder og laver en video, hvor jeg skal sidde og snakke hele tiden, så ja, det er lidt nederen. Anyways, bare lige så I er klar på det i hvert fald. Men ja, vi har den allerførste her. Det er Luke Shaw. 84 rated. Okay. Nogen lige ind i top 100 her med sin 84 rating, synes jeg er virkelig, virkelig fint. Nico Barella kommer ind. Spændende. David Alaba. Selvfølgelig Roberto Firmino. Faktisk, 85 rating. Se, jeg ville jo ønske, at jeg kunne sidde her og sige downgrade og upgrade osv. Men jeg har sjovt ikke spillet så meget FIFA 21, så jeg er sådan... Det er ikke fordi, jeg ikke sidder og være sådan... Ja, der er sikkert nogle af jer, der er mere styr på, hvilke spillere, der har fået downgrade og upgrade. Så jeg er sikker på, at Firmino bare højere end 85 i hvert fald. Carvajal 85. Og Aubameyang har fået en lille downgrade. Og han er godt... 89 pace. Hey, yo. Hvordan er my man blevet så slow? Det forstår jeg faktisk virkelig ikke. Vi er enige om det pace, det der, ikke? Ja, rimelig, jo, det burde være, ja, lige præcis, pace 89, det overrasker mig faktisk virkelig meget, Aubameyang, men okay, vi har Edinson Cavani, selvfølgelig på de 85, fint, Jan Sommer, vores allesammens, ja, pack legend, han popper op i alle fucking packs, og han kommer til at gøre det igen i år, og det kommer, man kommer til at blive lige så pissed hver eneste gang, nå, oh well, næste spiller, Alejandro Gomez, 85 rated, selvfølgelig, ser rimelig, hvad kom jeg til? Jeg ved ikke, om jeg sagde 95, men jeg sagde 85 rated, men 85 rated i hvert fald. Virkelig, virkelig fint. Matthijs de Ligt, Koke og så videre. Kyle Walker kommer ind på en 85 rating også. Ikke dumt. I øvrigt også en rimelig decent kort, han ser ud til at have, men det har han altid. Kyle Walker har altså bare et godt kort. Han er altid sådan en go-to højreback fra Premier League, når du sådan, når der ikke er alle de der special cards endnu selvfølgelig. Marcus Rashford 85 rated. Glæder mig til at se ham komme tilbage i virkeligheden også selvfølgelig. Peter Gulacsi 85 rated. Okay, ikke dumt. Vi har Kasper Schmeichel. Jeg ved godt lige at sprænge Sabi Milinkovic-Savic over. Men Kasper Schmeichel på 85 rating. Vi tager det. Det er han. Jeg er egentlig spændt på at se, om der er en højere dansk rated spiller. Fordi det burde nok være Christian Eriksen. Men om der er flere danskere her på. Jeg kunne ikke lige se, om det skulle være. Så nok ikke. Men ikke dumt alligevel, Milinkovic-Savic selvfølgelig, 85 rated. Erater bare det der Lacho-logo, altså for fuck's sake. Ja, det må man lige vende sig til. Oyarzabal simpelthen 85 rated, hold da kæft, mand. Lautaro Martinez fortjente også, kunne måske... Er 85 rated sådan lidt lavt? Jeg føler 85 rated sådan relativt lavt faktisk for Lautaro Martinez. Ndidi, også en god høj rating. Marco Reus selvfølgelig, altså... Hvem elsker bare ikke Marco Reus? Han er 32 år. Det er så vildt at tænke på, at Marco Reus er 32 år. Jeg kan slet ikke forholde mig til det i mit hoved. Jeg føler stadig, at han er den der 24-25-årige, der bare render rundt og ja, er det næste store talent, inden han blev ødelagt af skader. Simpelthen en ja, tragedie. Men dejligt at se, at han stadigvæk spiller og faktisk gør det godt for Dortmund. Spiller på et højt niveau. Det viser jo bare, at manden har altid haft klasse. At man kan faktisk se, at du trykker på dem. Okay, så kunne du faktisk have set. Well, jeg ved godt, jeg kunne have gjort det, men så har jeg sådan lidt... Ikke fordi jeg har noget behov for at sidde og gøre det her ved hver eneste. Men Marco Reus får vi da lige ind her. Nogle in-game stats, også får hans kort frem der. Så det er ikke så dumt. Okay, hopper videre til... nu skal vi se. Det var så top 81. Vi er nået til nu. Og vi hopper ned i bunden her igen. Vi fortsætter. Hakimi, 85 rated, decent. David Silva holder formen stærkt at se det fra på 85. Hazard,
han har fået lidt af en downgrade. Og det er nok rimelig fortjent. Altså det er virkelig, virkelig fortjent, desværre, at Eden Hazard får en downgrade. Han har sjovt nok ikke været særlig god, men prøv lige. Det er så trist at se det her. Det er faktisk så trist at se. Vi snakker, en af de bedste spillere i Premier League det sidste årti. Tager til Real Madrid, og det her, det er sådan, wow. 30 år er han også blevet nu. Han skulle have været Ballon d'Or contender på det her tidspunkt, men desværre så. Jeg prøvede at lave en sjov joke med, at han var et eller andet med McDonald's eller Burger King, men jeg kunne ikke komme på noget, så jeg chokede den lige der. Okay, vi fortsætter bare. Lad os bare komme videre. Ilkay Gündogan fortjener 85 rating. Kunne faktisk godt have været højt, det ved jeg ikke. Men selvfølgelig klart, at han også er blandt de bedre rated spillere, Memphis Depay, 85 rating, ikke dumt. Jeg kunne forestille mig, at han kunne være en af de spillere, der faktisk kunne få. Jeg ved ikke, om det er noget, EA overhovedet gør længere. Jeg ved, back in the day, så lavede de winter upgrades. Jeg ved ikke, om det er noget, de gør det for 24. Det er så lidt, jeg har fulgt med. Men han kunne sagtens være den, der fik en upgrade, fordi damn, han startede godt ud i Barca. Thiago Silva selvfølgelig. Hvorfor har han, my man, har fået en pace downgrade? Hvorfor kan jeg ikke se hans kort? Hallo? Kan jeg ikke se Thiago Silvas kort? Nej, okay. Nå. Men ja. Sygt er han, altså. Ja, det ser bare ikke godt ud, det kort der. Altså, du kigger på stats det her, og ja, det er lidt trist. Rest in peace, Thiago Silva. Det kommer nok også bare kun til at gå den her vej. Det er næste lange stykke tid. Vi har Serge Gnabry på 85, Antoine Griezmann, Bonucci, ikke dum, Jorginho. Mm-hmm, okay. Det kunne jeg forestille mig, at nogen ville sige, var lidt kontroversiel. Han måske skulle have en højere rating. Det ved jeg heller ikke. Jeg synes, måske godt, måske en 86, men jeg synes heller ikke, det skulle have været højere end det faktisk. Også bare fordi, du kan også huske på den måde, de sådan ligesom kalkulerer deres stats på EA, at altså, han er også bare sådan en all-round spiller. Det er sådan, det er svært at pointere sådan en speciel ting, han sådan er vanvittig til. Altså, det er jo ikke, altså, man kan også bare se det på de stats, han har. Ja, det er ikke fordi, de sådan, at det er mega, mega høje stats, og altså, let's be real. Altså, der er nok ikke nogen, der kommer til at bruge det her kort nogensinde. Så ja, jo mindre sagt om det, jo bedre. Kingsley Coman på en 86. Hold da op. Okay, Bernardo Silva har vi her. Jamie Vardy, Thiago, Jordi Alba. Rodri kommer ind her også. Chiellini. Koulibaly, det ser ud til at være et ondt kort, det der. Og det har han bare hvert år. My man har hvert år bare et fantastisk kort. Altså, 81 pace også på ham. Ja, det er skræmmende godt. Det er skræmmende godt. Parejo er sådan endnu en spiller, der også altid er højt rated. Fordi han er en klassespiller, men der er jo aldrig nogen, der igen vil bruge det der kort. Det er bare sådan, han har ikke noget pace, og der er ikke noget fysik, og han kan ikke rigtigt forsvare. Så det er sådan, hvad vil du egentlig bruge ham til? Lægge afleveringer? Ja, okay, der kan du jo. Der er ikke fordi, du har brug for en, der har 90 passing, så det er sådan lidt. Ja, hold da kæft, Castile simpelthen med en 86, ikke dømt alligevel. Han er også en dygtig keeper, virkelig dygtig keeper. Man kan også sige, at Laporte er en dygtig forsvarsspiller, men hold da op alligevel. Altså, det ved jeg ikke, jeg havde faktisk forventet det lidt højere. Det er jeg spændt på at se sådan nogen som Ruben Dias for eksempel også, hvor de ligger hen. For jeg har slet ikke set nogen ratings endnu, og sådan overhovedet ikke. Vi har Sam Handanovic, Marcos Llorente. Jeg har set det her kort, fordi der er folk, der har delt det overalt på Twitter. Oh my god, prøv lige til at kigge på det kort der. What the fuck, dude? Man er næsten 80 plus. Han er næsten rullet gang. Han mangler bare, altså, en enkelt inform. Så han på 80 plus i alt. Altså, det er fuldstændig sindssygt, det kort der. Det kommer til at blive sådan et af de der kort, som alle tænker, det skal jeg have til at starte med, og det kommer bare til at blive fucking dyrt, fordi der bare er så meget hype omkring det. Det er jeg 100% sikker på. Et kort, jeg selv er rimelig hype over, det der Skriniar-kort. Det ser virkelig også godt ud. 4 ACP selvfølgelig allerede der, men også bare høj defending. Varane kommer vi også op til. Meget, faktisk et kort, der er meget ens med det, som Skriniar har. Der kommer ikke noget frem, når jeg trykker. Jo, det kom faktisk der. Okay, ikke at vi kan se. Igen, det er sjovt, for kortet ikke altid vises ved alle sammen, men okay, Rafael Varane, også et godt kort. Gerard Moreno selvfølgelig med 86. Mahrez. Vi har Fabinho, Mats Hummels. Og så kommer vi ind i top 50. Vi har Cancelo. Decent kort. Meget, meget, meget all-rounded kort. Også virkelig, virkelig fornuftigt kort. Han har 80 stjerne skill moves, 80 stjerne svag for os. Det er fantastisk. Sergio Busquets selvfølgelig er en high-rated Insigne også. Lloris kommer ind med en 7-fish rating, holder sig på den. Ciro Immobile, Szczęsny, Verratti. Som også ser. Ja, men han er også altid sådan lidt sjov, Verratti, fordi også et af sådan en god spiller, men det er sådan ikke rigtig nogen, du. Han er aldrig en, du rigtig bruger
på din hold, føler jeg, jeg ser ham sjældent. Medmindre selvfølgelig man har en eller anden syg special card, som man jo så havde i FIFA 21. Paul Pogba kommer ind på en, på en service rating. Okay, Trent holder sig også all-round kort igen, men ja, der skal nok have lidt pace, for der er folk, der vil bruge ham. Hvilket er lidt trist. Lad os se, frispark. 85 frispark. Jeg faktisk troede, det ville være højere, men okay. Igen, han er bare sådan en spiller, hvor han er god. Sjovt nok. Højt rated, men der er ikke nogen, der bruger ham, fordi han har 79 base. Det kommer ikke til at ske i år. Ingen tvivl der. Angel Di Maria er den sidste spiller, vi har her. 5 stjerne skill moves. Fuldt fortjent. Fantastisk spiller i virkeligheden. Angel Di Maria. Surface rating holder han sig på. Og således kommer jeg så ind i top 40. Den sidste side, vi har her. Vi starter ud med Frankie de Jong. Oh my god. Godt kort. Igen, forestiller mig også på, at han bliver sådan en mainstay på mange af de der lidt højere rated La Liga hold. Sådan lige starten i hvert fald, før der kommer alle mulige sindssyge special cards. Og I vælger at opfinde sådan 5 nye slags special cards også. Jadon Sancho. Jeg er stadigvæk overrasket over Sanchos pace. Jeg føler, han er... Altså, jeg blev overrasket også sidste år, da han kun havde så lavt et pace. Jeg synes, han virker meget hurtigere end 81, når du ser ham i virkeligheden. Men jeg tror måske også bare en grund til det, det er fordi han er så god til at drible. Han er meget eksplosiv, så det ser hurtigt ud, end det gør. Jamen, altså, to be honest, det er også, så jeg skal ikke lade som om jeg sidder her og er mega overrasket. Jeg er faktisk pænt ligeglad, men ja, jeg synes bare, det var en lille observation, jeg havde i hvert fald. Luka Modric selvfølgelig, altså, fantastisk spiller. Emil absolut yndlings. Også bare det her kort her igen, virkelig fornuftigt. 89 passing, ja, meget fortjent. 88 dribling, også meget fortjent. Paulo Dybala kommer ind med en surface rating. Sergio Aguero holder sig alligevel. Jeg er faktisk overskåret, han holder sig så højt op. Aguero, men altså ja, han er jo også en god angriber stadigvæk, men altså, har han det i sig, eller er han ødelagt af skader? Men det ville selvfølgelig også bare have været. Jeg kan ikke heller ikke se nogen grund til, at man skulle downgrade ham sådan helt ned, bare på grund af skader. Det havde måske også været lidt ondt. Vi har Thomas Müller. Jeg er faktisk lidt spændt på, han har stadigvæk kun 3 stjerner skills, fordi jeg ved ikke hvorfor, men jeg havde bildt mig selv, han havde blevet upgraded til 4 stjerner skills. Det er han så ikke. 96 positioning. Altså, jeg har aldrig set en mere fortjent stat i hele mit liv. Altså, manden, hvis jeg tænker på en spiller, der kan finde ud af at stå på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Thomas Müller. 96 positioning er så fortjent. Andrew Robertson kommer ind på en surface rating. Liverpool har også, altså, jeg har 2 surface rated backs i Liverpool. 2 af de bedste i ligaen også, så det giver god mening. Leon Goretzka. Oh my god, han har 80 special stats. Oh my god, et kort det her, det er. Surface rating, 80 special stats. Nej, hvor er det sygt. Overvej, hvis han får et touchkort eller sådan noget der. Nej, hvor er det vildt. Det havde jeg ikke engang set før nu. Oh my god, et kort det der. What the fuck, dude? Okay. Så har vi ham Ruben Dias, som jeg snakkede om. Surface rating alligevel. Jeg havde faktisk troet, det ville være 88. Jeg faktisk troede, det ville være bare en lille smule højere måske. Men surface er også høj. Og bare det 88 defending, 88 physical. Fuldstændig sindssygt. Men problemet er 61 pace. Der er ikke nogen, der kommer til at bruge ham. Hvis manden havde 71 pace. Eller lige bare 70. Han skal bare 70 plus. Alle havde brugt ham. Men ja, det er lidt trist. Sådan er det desværre i FIFA. Med mindre, det kan selvfølgelig godt være, at FIFA 22 bare endelig bliver spillet, hvor du ikke behøver at pace på dine forsvarsspillere. Men jeg har min tvivl af åbenlyse årsager. En centerback, der dog har rigtig meget pace, det er Marquinhos. Hold da kæft, han er også et vildt kort, men han er bare fantastisk. Virkelig dygtig forsvarsspiller i virkeligheden, så fuldt fortjent. Keylor Navas her også. Jeg kommer lige i tanke om, har vi haft Donnarumma endnu? Har Donnarumma været her? Har jeg misset ham? Fordi ville faktisk tænke, at han skulle være en af dem, der lå på top 100. Det kan også være, at han kommer endnu. Og det er faktisk spændt på. Et spiller, jeg også har været rigtig spændt på at se, Erling Haaland her. På at fucking dyrke et kort, det der er, man. Shooting pace, physical, han kan drible. Nej, hvor er det sindssygt, altså. Også bare lige kigge de her stats, du har herude til højre her, altså. Acceleration, sprint speed, positioning, finishing. Han har det hele. By the way, jeg beklager virkelig, hvis min kamera stod i vejen for nogle af de ting, jeg kiggede på tidligere. Det håber jeg ikke, det har. Men okay. Ja. Volleys. Penalties er for det ikke det, du kender ham for. Men du kigger bare all around. Strength også. Er fuldstændig vanvittigt. Fuldstændig vanvittigt det der. Men også fuldt fortjent. Altså virkelig, virkelig fortjent.
Faktisk havde jeg måske tippet ham til at være 89 rated der, men det havde slet været lige voldsomt nok selvfølgelig. Men okay, Toni Kroos kører vi med her. Ja, 88 rated, det er fint. Raheem Sterling er simpelthen 88 rated. Wow, den tror jeg er meget kontroversiel. Er han... Jeg ved, skal vi helt... Jeg ved sgu ikke helt, hvor jeg ligger med den her. Er Sterling virkelig 88 rated? Han er en god spiller, selvfølgelig, men... 88 rating, så ligger han altså bare sammen med spillere som Haaland, som Lukaku, som Bruno Fernandes. Jeg ved godt, du ikke kan sammenligne sådan en til en, for der er selvfølgelig også forskellige positioner og så videre, men alligevel altså, er der ikke i tvivl om, hvem jeg vil vælge mellem nogle af de her spillere. Sterling 88, det, wow, det overrasker mig rigtig, rigtig meget faktisk, men godt kort til gengæld. Jeg kommer til at blive rigtig, rigtig godt kort, det der. Jeg kommer til at hade at møde det. Og så har vi selvfølgelig Lukaku, som jeg vil skyde på den næst højst rated Chelsea-spiller lige bag N'Golo Kanté. Ja, problemet med Lukaku, det er, at han er bare sådan en spiller, der altid, altså, han er god, og det er jo et godt nok kort, men på at kigge på den, lad os lige finde, hvor har vi agility? 60 agility. Der er jo ikke nogen, der kommer til at bruge ham, medmindre han får et eller andet kort med en sindssyg agility upgrade på sådan mindst 80, og selv det er ret lavt. Altså, det er de virkelig det, der trækker ham ned, hvilket er virkelig trist, fordi ja, igen, han har styrken, han er også okay hurtig, og han har selvfølgelig afslutning, så ja, spændende alligevel bliver det at bruge ham, altså jeg skal da helt klart give ham et skud, uden tvivl. I top 25 har vi først og fremmest Bruno Fernandes, 88 rated, ja, fortjent, klart en af de bedste spillere i verden selvfølgelig, men hele ligaen også, jeg faktisk alligevel overskåret, at det ikke er mere. Hvis så kigger du på sådan noget som Sadio Mané og så videre. Jeg synes godt, at Bruno Fernandes kunne få en lidt højere rating, men okay, det er selvfølgelig også bare min mening. Sadio Ramos, du ved altid, hvad formet Ramos, men at han kun har 70 pace, det forstår jeg godt nok ikke noget af. Manden er lynhurtig. Lidt overraskende, Luis Suarez på de 88, svært at argumentere imod det selvfølgelig. Jeg havde en fantastisk sæson sidste sæson, også for Atletico Madrid, så ja, svært at komme udenom. Sadio Mané, den her overrasker mig. 89 rated Sadio Mané. Og ikke fordi han var top of the world sidste sæson, og han har ikke startet godt i den sæson. Jeg ved godt selvfølgelig godt, så er vi så også rimelig langt inden, men alligevel, den overrasker mig en lille bitte smule faktisk. Jeg havde faktisk troet, han ville blive lidt lower rated. Near first rating, det er rigtig, rigtig højt, men han er også en virkelig god spiller. Altså, der er slet ikke nogen tvivl om det, men jeg havde faktisk forventet, at han ville få en downgrade. Så har vi Ederson på near first rating, synes jeg også har fortjent. Dygtig keeper, og det samme kan du sige faktisk lige om Alisson, lad os bare lige tage ham med det samme. Jeg synes, det er helt fortjent, de begge to har den samme rating, og de begge to er de højst rated keeper i ligaen, selvfølgelig også. Ingen tvivl om det. Casemiro på de 89, Thibaut Courtois. Altså, hvis folk nogensinde var i tvivl om Courtois en dygtig keeper, så skulle de bare se Real Madrid mod, hvad fanden var de spillet mod her den anden dag, Inter. Altså, han reddede jo Real Madrid fuldstændig. Heung-min Son, 89 rating, ja. Bare kan jeg jo sige, fair fucking play. Han er vanvittig sådan. Altså fuld fortjent. Og som jeg også sagde på podcasten, faktisk lidt måske en kontroversiel holdning, men jeg synes nærmest, han er vigtigere for Spurs, end Kane er. Det er ikke fordi, jeg siger, at sådan er bedre end Kane. Det synes jeg ikke, men han er vigtigere for Spurs. Altså, når de mangler sådan Spurs, ja, så har de ofte problemer. Og jeg synes, det er fuldt fortjent, at han er så højt rated. Virkelig, virkelig en fornøjelse af en spiller at se, og det er Kimmich altså også. Igen, jeg ser ikke så meget Bundesligaen, men når jeg ser Bayern Champions League, så er Kimmich, også da jeg så ham til EM. Kimmich er altid sådan en af de bedste spillere på banen. Altså, han er bare consistent, og manden er stadig kun 26 år. Faktisk overraskende lave stats alligevel, han har trods alt. Men i FF Rating synes jeg er fuldt fortjent. Det samme kan man sige om Virgil van Dijk. Han var skadet sidste sæson, det skal ikke trække ham ned. Han har også bare vist, at han er kommet tilbage igen, at manden er jo fænomenal. Så har du Karim Benzema på 89, så kommer han faktisk Donnarumma. Ja, jeg var nemlig sådan lidt, hvis han ikke er på den her liste, så er han faktisk ret lavt rated. Jeg tænkte, men vi skulle også ret højt op, før vi fandt ham 89 rated. Han er vel næsten den højst rated målmand. Han er næsten den tredje højst rated målmand bag, fjerde. Oh my god, vi har sgu da oplagt deroppe også. Okay, så der er André Ter Stegen, Manuel Neuer og Jan Oblak over Donnarumma. Det er fair nok, men altså, altså også bare vanvittig stats på ham. Mohamed Salah, 89 rated selvfølgelig, synes jeg er fair nok. Marc-André Ter Stegen, som sagt, på de 90. Og Manuel Neuer, synes jeg er fuldt fortjent. Og så har vi en Chelsea-spiller i top 10. Let's go. N'Golo Kanté. Ja, der er ikke, altså det synes jeg heller ikke, man kan diskutere. Virkelig, virkelig også bare en genial spiller. Så vigtig for os. En spiller, der også er rigtig vigtig for sit hold, det er selvfølgelig Harry Kane.
5 stjerner svag fod, wow. Det så havde den 5 stjerner svag fod sidste år, det var faktisk i tvivl om nu. Men fuldt fortjent at den har 5 stjerner svag fod, synes jeg. Og igen, vi snakker om en spiller her, der har fantastisk shooting, og som også har sådan relativt højt strength, men igen, agility 71, balance 70, og hans pace er desuden. Han har 65 acceleration, så igen, der er ikke nogen, der kommer til at bruge ham, og det er bare trist. Så har vi Jan Oblak, 91 rated, højst rated keeper, officielt i spillet. Det synes jeg sådan set er fint. Prøv at sige, at man har 90 plus i 3 forskellige stats. Hold nu kæft, sindssygt kort. Neymar Jr. på 91, igen, godt kort. 5 stjerner, og det samme tror jeg, vi kan sige om Mbappé. Åh, han har faktisk kun 80 rated, okay, men stadigvæk, prøv lige, altså. Og PSG i år, PSG i kickoff. Ja, det burde være ulovligt, direkte ulovligt, men selvfølgelig klart fuldt fortjent, de her to spillere så højt op, som de er. Og så har vi altså, undskyld, ikke Kylian Mbappé, skulle jeg til at sige, Kevin De Bruyne, 91 rated officielt. Jeg skulle til at sige, at han er den højst rated spiller i Premier League, nærmest ikke, fordi Ronaldo lige er skiftet. 91 rated De Bruyne, jeg synes trods alt, at det er rimelig fortjent, men det overrasker mig også, at han er 91 rated, når du så har Bruno Fernandes på 88. Det er derfor, jeg siger, at jeg synes, det er fortjent, at Kevin De Bruyne har 91, men jeg synes faktisk, at Bruno Fernandes skulle have været højere. Helt klart, som jeg synes, der er mange spillere, man kan sidde og diskutere og være uenige omkring deres rating osv. Hvis der er en, jeg sådan virkelig er overrasket over og meget uenig med, så er det faktisk, at Bruno Fernandes kun er 88. Det forstår jeg ikke, hvorfor han er så lavt rated. De Bruyne her er dog 91 rated. Altså, er der ikke så meget kommet til det der fuldt fortjent. Og så kommer vi selvfølgelig til det sjove, fordi vi har 3 spillere tilbage. Vi har 91 Ronaldo, 92 Lewandowski, 93 Messi. Og det overrasker mig godt nok meget at se Ronaldo nede på 91. Jeg tænker, måske 92 havde været fint, men 91 rated. Altså, man er ikke engang top 3 længere. Han er ikke top 3. Prøv lige at overveje lige den sætning. Manden er ikke top 3 rated i FIFA længere. Man kan så sige, at han er 36 år. Messi er 34, og du har Lewandowski, der vil være 33 eller sådan noget. 33, ja. Altså, age is just a number. Okay, please ikke tage det ud af kontekst, fordi så ligner jeg en kæmpe nons lige nu. Men ja, altså, det er nice at se det her. At de tre veteraner, der stadigvæk bare på toppen af deres game, og Ronaldo selvfølgelig også 91 rated. Jeg forstår ikke den der 75 physical, det har jeg aldrig rigtig forstået. Men igen, jeg skal heller ikke lade som om, at jeg har nogen som helst anelse om, hvad der egentlig indgår i det der. Jeg synes altid bare, det er sjovt at kigge på, at det er så lavt. Det forstår jeg egentlig ikke helt, fordi manden er jo rimelig, jeg vil sige rimelig fysisk, men okay, høj shooting. Faktisk højere end Lewandowski. Og højere end Messi også, okay. Så den har han da trods alt gående for, som Ronaldo. Selvfølgelig 5 stjerner og skill moves. Og stadig, I'm sorry to say, det er fucking kriminelt, at Ronaldo ikke har 5 stjerner svag fod. Jeg forstår det ikke. Også fordi så har Messi lige pludselig fået en upgrade til 4 stjerner svag fod. Jeg ved godt, han har haft det nogle år nu, men for nogle år tilbage har han kun 3 stjerner. Og det er ikke fordi, jeg skal sidde og sammenligne de to. Jeg ved godt, at allerede fanboysene bare går amok ned i kommentarfeltet, lige snart jeg bare nævner Messi og Ronaldo og prøver at sammenligne dem. Men jeg synes simpelthen, det er fuldstændig til grin, at Ronaldo efter så mange år stadig er 5 stjerner svag fod. Og så er han endda 5 stjerner skill moves. Så vil jeg hellere, jeg synes, det giver mere mening at give ham 5 stjerner svag fod, og så 4 stjerner skills i stedet for. Men ja, det er, hvad det er. Ronaldo, selvfølgelig 91 rated. Meget kontroversielt. Meget, meget kontroversielt. Lewandowski på 92, synes jeg så til gengæld er fuldt fortjent. Altså, manden har været fantastisk det sidste. Ja, ikke bare det sidste år, det sidste mange år selvfølgelig, men selvfølgelig de sidste par år har han været on the fucking top. Og det er simpelthen så synd for ham, hvis han ikke får lov til at vinde den Ballon d'Or. For det skulle han have gjort, da der var corona. Og nu er det sådan lidt, han kunne også godt vinde den for det her år, men det kunne Messi sådan set også godt. Så vi må se, hvad der sker. Spændende er det i hvert fald, men fuldt fortjent, at Lewandowski er så højt rated. Jeg synes, det er fedt at se ham få den anerkendelse. Og så har vi selvfølgelig nummer 1, the main man himself. Det er selvfølgelig, jeg skulle hoste på et mega eternet tidspunkt, for fuck så ikke at ødelægge det hele. Lad os optage hele videoen om, for jeg er tydeligvis lige ødelagt det. Nej, bare roligt. Messi, 93 rated, officielt den højst rated spiller i spillet. Og manden er kun 85 pace. Hvordan har Messi kun 85 pace? Det forstår jeg faktisk ikke. 80 i sprint speed! 80 i sprint speed, Messi! What the fuck are you talking? Okay, jeg fik lige pludselig flip der. Det til den del kan jeg godt nok ikke lige forstå. Det synes jeg er meget, meget, meget undervurderet. Men okay, men selvfølgelig, Messi. Ja, 80 stjerner. Godt kort all around. Jeg forstår ikke, han har så lav pace, men altså alt andet. Selvfølgelig 95 dribling. Det taler jo for sig selv. Så
ja, alt i alt. Min mening omkring ratingsene, ja, det er ikke for, at det skal sidde her bare igen sådan rate alt, men jeg synes, der er mange kontroversielle. Jeg kunne komme med nogle stykker, jeg måske selv ville have ændret på, men det er også bare sådan, det, du kan jo aldrig gøre alle tilfredse her. Så ja, men det var ratingsene officielt. Min reaktion på top 100 her bliver spændende at se, hvordan det kommer til, og selvfølgelig udfolde sig i løbet af året. Og ja, med det, så var det faktisk det for den her lille hyggelige video, her jeg valgte at lave. Lidt anderledes, men ja, jeg synes det er interessant at tage et kig på os, fordi nu er jeg faktisk sådan rimelig fast besluttet på, at jeg skal give FIFA 22 lidt et bedre skud, end jeg måske gjorde med FIFA 21. Ja. Så nu må vi se, om det selvfølgelig bliver til noget. Det håber jeg i hvert fald, det gør du. Derfor jeg tænkte, det kunne være meget interessant lige at kigge på de her spiller ratings. Få min første reaktion på det. Det er altid interessant i hvert fald. Så ja, der er som sagt link til det nede i beskrivelsen, hvis jeg har lyst til at tjekke dem ud. For jeg selv går lidt mere i dybden med kortene, for der var selvfølgelig mange, jeg bare sprang over og slet ikke kiggede. Der er sikkert et eller andet mega OP-kort, jeg har misset med det hele. Det beklager jeg, hvis jeg har i hvert fald. Men ja, udover det, lad mig høre, hvad I synes omkring alle ratings nede i kommentarfeltet i hvert fald. Er der nogen, I er uenige med? Er der nogen, I synes, der skulle have været højere, skulle have været lavere? Lad mig høre. Udover det, så er der ikke så meget at sige, end selvfølgelig som altid. Tusind mange gange tak, fordi alt er med alle sammen. Hvis I nyder den her video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til at se mere. Og vi ses.